Det er som om, at man har en hel uges projektopgaver i løbet af et døgn. Man finder på ideen, og til sidst så er det som om, man går herfra med troen på, at man egentlig kan smide det her i produktionen lige med det samme. Vores idé går ud på at reducere antallet af trykte reklamer. Vi vil gerne erstatte dem her med elektroniske reklamer. Vi har lavet en idé, der skulle løse analfabetisme i Afrika. Vi har valgt at lave en container, en slags skibscontainer, som er transportabel, som kan holde på varmen og hjælpe de hjemløse. Jeg synes, det sværeste har helt klart været, at vi skulle arbejde så meget under pres. Vi har haft faktisk 3 deadlines på allerede 2 dage. Fokus på det her tema, som I får valgt hernede bagved. Jeg har lige nogle kompendier, som vi deler ud lige om lidt, hvor de her temaer, de står på. Jeg tror, eleverne synes, at de har en udfordring i hvert fald. Og fokus på det her social entrepreneurship. Ting, som er godt ved at have sådan en camp her, det er, at eleverne de får prøvet tingene af i praksis og får rørt ved det og smagt på det, som man kan sige. Forløbet var næsten også lidt ligesom at være på efterskole, fordi vi ligesom havde en dag, og vi skulle bo alle sammen. Det, der er specielt ved at blive undervist på den her måde, det er, at man arbejder under en pressesituation, som man finder ud af, hvor meget man kan nå på et bestemt tidspunkt. Jeg synes, det er utrolig rart at arbejde i grupper, fordi så kan man sidde og diskutere ting på en anden måde. Man får flere synsvinkler ind på det. Vi har lært at udvikle vores idéer og tænke længere end egentlig bare til vores lille store tog. Altså indtil videre synes jeg, det er super sjovt, og det er godt arrangeret, og man lærer en masse, fordi du kommer til at bruge det i praksis, i stedet hvor man bare har tavleundervisning. Skål. Ja. Som sagt, så er kulde i Rusland et stort problem, især for hjemløse, der ikke har noget sted at være, når det er koldt. Vi vil få kunstnere fra forskellige tredjeverdenslande til at designe noget tøj. Så I kan se, at på midten af maven, der er der sådan et batteri, som har de her varmetråde, som ligesom fører ud til forskellige dele af kroppen. Nøgleleverandørerne, det er IKEA, Mærsk, Danfoss og UNICEF. I bedømmelsen der har vi lagt vægt på, jamen, kan det her lade sig gøre i virkeligheden, og er der noget socialt perspektiv i det? Jeg har fået rigtig meget ud af det, og jeg ville slet ikke have været foruden det.